Så er de seneste par dages aktiestigninger blevet sat på hold i dag, og værst gik det for vindmølleproducenten Vestas, Maja Sejlund. Vestas faldt helt ned i bunden af C20-indekset med et fald på 3,4%, og det er den schweiziske storbank UBS, der er ude med riven efter Vestas. Ifølge UBS kan Vestas nemlig ikke nå sin egne mål for i år, fordi Vestas mangler ordre, og samtidig er der også snak om, at den nye vindmøllelov eller den nye energilov i USA alligevel ikke vil gavne vindmølleindustrien. Samlet set så blev det et fald til C20-indekset på 0,4%, og vi kom under den magiske grænse på indeks 300 i dag. Bryggeriet Carlsberg går derimod mod strømmen efter at være blevet udråbt til Europas bedste ølaktie. Det er det nemlig. Det er BNP Paribas, men også Nordea, der har udråbt Carlsberg til at være Europas ølaktie nummer 1. Det fik aktien til at stige med 0,6%, og hvis vi kigger tilbage til siden årsskiftet, så er Carlsberg-aktien den aktie, der har klaret sig allerbedst i C20-indekset med en stigning på over 106%. Og det er ifølge BNP Paribas Carlsbergs evne til at effektivisere, der får de to banker til at sætte Carlsberg-aktien og øverst oppe på piedestalen. Og øverst oppe på piedestalen var også Team Saxo Bank i dag. Det var det nemlig, for Team Saxo Bank havde på forhånd givet løfte om at satse alt på turens stejleste stigning. Og de holdt, hvad de lovede. Men inden da præsterede Thor Hushovd et imponerende soloridt.